Det er jo sådan, at det er jo en festdag i dag, fordi at vi jo kvalede i går aftes til VM i Brasilien. Så der er en kæmpe ros til alle klubber. Det er jo en kæmpe stor dag for os alle sammen, og det bliver spændende, når vi skal deltage ved det kommende VM. Det bliver fantastisk. Så kan jeg også sige, at jeg har selv lige været afsted med U23, og vi har været afsted på det seneste også med U16-landsholdet og U19-landsholdet, og har leveret rigtig fine præstationer der. Så igen her skal der lyde en stor ros fra DBU's side til jer klubber. Vi har stadigvæk noget at gå på, og det er også derfor, vi sidder her i dag. Og det har vi glædet os til at sidde her i dag. Det er sådan, at vi optager dagens webinar. Det håber vi er okay for alle. Det er også sådan, at der er mulighed for at stille spørgsmål undervejs, så marker lige med en hånd, hvis det er sådan, at I har noget. Så er det sådan her undervejs under det her webinar, så vil der være en talerække af folk. Og så skal jeg lige se, om Anders han nikker til, at I kan se, at jeg har skiftet slide nu. Og det gør han. Jamen Teams, som i dag står for at skal sige lidt, det er mig selv undertegnet til at starte på, bare for at være rigtig vestjyde, så har jeg valgt at starte med mig selv på den her. Ved siden af mig har vi Christian Sørensen, som kommer på lidt senere. Anders Gerber kommer på. Theis Plov kommer på med lidt info fra Svendborg. Så har vi Sara, der kommer på. Vi har Diana, som åbner ballet lige om lidt, og så har vi Rasmus Porse, som også er på. Dagens agenda, den ser således ud. Lige om lidt, så kommer vores forperson for talentudvalg Pia, Diana, med en kort indflyvning og også lige en præsentation af sig selv. Og så, som I kan se her, så er der den agenda, som jeg jo også har sendt ud til jer, med den række emner, som vi i dag vil både orientere og diskutere med jer, hvis det er sådan, at der er nogle ting, vi skal have op og vende. Og husk, I er meget velkommen til at køre på i forhold til det. Jeg vil starte med at byde dig, Diana, stor velkommen, og vi glæder os til at høre, hvad du har at sige, og stor velkommen i gruppen her. Tak skal du have, Lars, og jeg vil også gerne byde jer alle sammen velkommen til det her webinar. Mit navn er Diana Andersen, og jeg har været forperson for talentudvalget for piger siden 1. januar. Min baggrund, Lars sagde, at jeg lige skulle fortælle lidt om mig selv. Jeg har i rigtig mange år været omkring flere forskellige områder i DBU, både i forhold til ungdomslandshold, også i det allerførste licensudvalg, vi havde for piger. Og så har jeg også siddet i DBU Københavns bestyrelse og været en del af breddekomiteen. Så jeg har både haft den her breddevinkel og absolut også elitevinkelen på. Jeg er også nogle gange ude som UEFA Delegate og se nogle af Champions League og landsholdskampene rundt omkring i Europa. Så jeg har en idé om, hvad det er, der sker rundt omkring. Jeg har været lidt ude i et par år, men er nu stærkt tilbage forhåbentlig og glæder mig rigtig meget til arbejdet. Jeg kan lige sige, som professionel, der sidder jeg som uddannelseschef på Næstved Gymnasium, og blandt andet har ansvaret for Team Danmark-elever og sportscollege-elever, så jeg også har berøring den vej omkring i forhold til den aldersgruppe, vi har med at gøre. For nogle af jer, der har været her i mange år, så ved I godt, hvad talentudvalg for piger er, men ellers så kan man kort sige, at talentudvalgets opgave er at drive og samle trådene omkring talentstrategien og sørge for at sætte rammerne for det, sætte nye initiativer i gang. Og nogle af initiativerne skal vi høre om i dag, og vi har også, kan man sige, udarbejdelsen af den nye licensmanual under os. Så det handler meget om koordination, det handler om at
drive det, samle trådene og hele tiden nytænke, så vi kan være med til at skabe de nye landsholdsspillere på A-niveau, som kan kvalificere os fremadrettet. Talentudvalget i dag består af 9 personer. Udover mig, så er det Christian Kamp, der er sportschef i FC Midtjylland. Det er David Lie Ringelsen, som er Head of Coaching i HB Køge. Det er Claes Engel, der er Head of Coaching i Svendborg Ure. Det er Jens Jørgen Møller Nielsen, som oprindeligt er fra Hjørring Idrætsforening, men han er især med i vores udvalg, fordi han er ekspertisen, når vi snakker reglementer, når vi snakker love, når vi snakker disciplinære sager. Og det er vigtigt, at vi har ham med. Så har vi en bredderepræsentant. Det har indtil nu været Helene Pedersen fra Fyn, men vi får en ny repræsentant efter sommerferien, og vi ved ikke endnu, hvem det er. Vi får 3 nye medlemmer ind. Det er Lene Madsen, som er tidligere landsholdsspiller fra Fortuna Hjørring. Det er Jonas Hansen, som er akademichef i Sønderjylland, eller i Sønderjyske, og det er på drengesiden, og det er for, at vi netop gerne vil have den her kobling mellem drenge og piger. Og så er det Morten Lønnerup Jensen, som er kvindefodboldchef i Viborg FF. Så vi er sådan ret bredt funderet, og vi glæder os rigtig meget til at fortsætte det gode arbejde, som udvalget også har lavet indtil nu. Det tror jeg, det var det for nu, men jeg glæder mig til at møde jer alle sammen rundt omkring i klubberne og til forskellige seminarer fremadrettet. Lars, så tror jeg tilbage til dig. Ja, tak skal du have, Diana. Vi har en hel del på hjertet, så jeg tænker, at vi flyver bare direkte ud i det. Så Anders, vil du tage styringen for det næste? Det vil jeg. Kan I høre mig? Det kan vi godt. Super. Jamen, jeg starter lige med en lille indflyvning i forhold til talentstrategi, vi lavede i 22-23 stykker, og så hvordan den her revidering, som I skal høre lidt mere om senere, hvordan det sådan ligesom er kommet i stand. Så i 23 blev den lanceret, men vi startede arbejdet i 22, der arbejder vi med den talentstrategi, som så nu er lige blevet revideret. Og der har vi haft den her procesplan for den talentstrategi, og der kan I se nogle af de projekter og nogle af de initiativer, der har været undervejs. Der har selvfølgelig været noget licensmanuelt arbejde. Så har der været projekt 1, 2, 3, som I alle sammen kender til. Så har der været det her med at få den her fodboldskrivelsesansvarlige ind i licensmanualen. Der har også været et projekt omkring det. Så har der også været nogle, så har vi, sat et projekt i gang her for nylig omkring projekt Bedre Keeper. Vi har også arbejdet med turneringsstruktur undervejs. Og så har vi også prøvet at lancere nogle projekter, og vi har også haft nogle projekter, som vi havde tænkt, vi skulle lancere, men som vi har droppet. Og derfor ser den overordnede plan for, hvordan den procesplan, der var oprindeligt, den ser sådan her ud. Så vi har nogle V-tegn, og vi har nogle minuser. Og en af de ting, der så er ret vigtigt at sige i den proces, det er, at den nederste her, altså den der hvor der står proces fælles fodbold mixed gender, er jo noget, som ikke var ret fremtrædende, da vi startede talentstrategien, men jo som stille og roligt, som årene er gået, er blevet mere og mere fremtrædende. Og derfor er det jo også begyndt at fylde mere og mere i det her. Og det er også derfor, at revideringen er kommet, fordi at der er kommet nye indsigter undervejs. Og sådan er det jo på pigesiden. Det går rigtig hurtigt, og vi er nødt til at være omstillingsparate og følge med, så vi kan følge med konkurrencen til gavn for både klubber og forbund. Projekt 1, 2, 3, som I kender, der har der jo også løbende undervejs blevet arbejdet rigtig godt med dem, men der er jo også i de her gule firkanter, jeg har prøvet at vise ind her, der har jo også løbende kommet et større fokus på det her med at få nogle drenge over til pigerne, eller nogle piger over til drengene, og så videre. Så derfor har de fyldt mere her til sidst også, end det gjorde til at starte. Bum. Projekt 1, 2, 3 ser sådan her ud. Vi startede med de her 12 klubber, så jeg husker det som. Og så er der nogen, der har hoppet fra undervejs, og så er vi endt med at have 10 klubber tilbage. Har man 3 stjerner på det her kort, så var man med i både projekt 1, 2, 3, og havde man 2 stjerner, så var man med i projekt 1 og 2. Så det er bare sådan, I har et overblik over det.
Projekt 1, 2, 3 var jo, projekt 1 var jo det her med at få lavet noget, bund og grund at få lavet en +1 træning, og få lavet et bedre samarbejde med de lokale klubber i ens region. Så RKT står for regional katalysator samarbejde, og RKS står for regional katalysator samarbejde. Og så projekt 2, som handler omkring at få mere fokus på spillerudviklingen i U13-14 miljøerne, og så projekt 3, som handler om den fysiske træning. I får tilsendt en evaluering af de her 3 projekter efterfølgende, så I kan gå dykke ned i dem, hvis I gerne vil det. Her er lige et kort uddrag. Der er sket en masse gode ting. Der er helt sikkert også nogle ting, der står i rapporten, som kunne have været bedre, både fra klubside og fra forbundsside. Så der er ikke nogen pegen fingre det ene eller andet sted hen, men generelt så har vi været fint tilfredse med de 3 projekter, og der er også kommet nogle gode nøgletal ud af det. Der har været rigtig mange klubbesøg. Der har været rigtig mange samarbejdsklubber, der har været i spil her til at deltage i de her +1-træninger. Vi har haft rigtig mange spillere i de her RKT-træninger, eller +1-træninger, faktisk flere, end vi havde forventet. Og så er vi også gået fra at have en væsentligt flere fysiske trænere på en eller anden form for normering, fra vi havde i 23 til vi har i dag. Så det er også en positiv ting den vej rundt. En af de ting, der også står i rapporten, det er det her. Og det er, at når vi spørger vores træner og miljøudviklere, hvordan ser det så til i de her U13 og U14 miljøer, jamen så har der været god fremgang flere steder, men der har også været en tendens til, at vurderingen har været, at de bedste spillere i de her U13-14 miljøer stadig ikke har været matchet godt nok. Og det er også en af grundene til den revidering, som Lars skal præsentere senere. Så på baggrund af de erfaringer, der var med projekt 1, 2, 3, så gik vi i gang med at lave en arbejdsgruppe, der skulle kigge på en revidering af den her talentstrategi, så vi fik den målrettet endnu mere til det billede, der var i dag. Og det var noget med at prøve at fjerne og justere og optimere noget. Det fandt vi hurtigt ud af, det var der ingen grund til. Så det handlede mest om at prøve at sætte noget nyt i gang. Og så det er jo det, der bliver præsenteret senere, og som I også har været en del af. Og så er det rigtig vigtigt at sige, at det her kommissorium, som arbejdsgruppen har arbejdet på, det har været specifikt målrettet de bedste spillere. Så ikke så meget miljøfokus, men mere fokus på de bedste spillere de forskellige årgange. Og hvis I læser tallene der, så kan I også se, at jo ældre årgange, jo færre spillere der fokus på. Det betyder ikke, at man ikke også kan gøre noget, der er godt for nummer 32, hvis man er mellem U15 og 19, men det er bare sådan for at sætte en retning for det her arbejde her. Ja, så spiller jeg bolden videre til Christian. Hvis du ikke er dig, der var midt imellem, Lars, det bestemmer nu. Ja, men jeg tror bare lige, jeg vil sige tak til dig, Anders, og så er det sådan, at vi nu springer lidt rundt, og den måde, vi har gjort det på, og har valgt at gøre det på her, det er, at de ansvarlige for de forskellige områder kommer ind, og det er også derfor, Christian nu kommer ind og analyserer på RKT. Ja, ordet er dit, Christian. Værsgo. Tak for det. Jeg vil give jer lige et kort tilbageblik på RKT og et blik fremad i forhold til, hvad der skal ske med RKT. Hvis vi ser en periode tilbage fra, da det startede 24 til 26, så har det jo været et projekt, hvor vi har haft nogle miljøtrænere ude på banerne, som har været sparringspartnere på struktur på fodboldfagligt indhold. Det har jo grundlæggende været rigtig fint og godt, hvor vi har været ude at se en masse træninger og en masse, RKT-træninger, men vi oplever også, at der har været udfordringer med struktur, og især noget omkring det her med at måske få en connection med nogle af samarbejdsklubberne. Vi havde også i den periode et økonomisk støtte, et mindre beløb til klubberne, som kommer til at bortfalde, vender lige retur til. Men så var projektet også uden stor tilknytning til ATK Plus i starten. Siden i hvert fald første her, er der kommet en større tilknytning til ATK Plus, hvor vi begynder at få sat RKT og ATK Plus endnu tættere sammen, vender jeg lidt tilbage til. Og som også Gerber nævnte, så har der været en evaluering, som vi får tilsendt på bagkant af projekt 1, så I kan få lov til at gå dybere i det, og det er ikke noget, jeg kommer til at gøre her. Det, der kommer til at ske fremover, det er, at det går i drift i DBU Talent fra 1. juli 26. Og det betyder, at vi samler den administrative del under Vinnie Bavn, så hun får ansvaret for både ATK Plus og RKT. Det ser vi som en kæmpe styrkelse. Det ser vi som en one club mentality, one federation mentality, at vi har den samme medarbejder til at arbejde både med drenge,
delen og pigedelen og få samlet de ting. Og der kommer vi til at arbejde med en større tilknytning til ATK+. Og der tænker vi 2 spor, trænersporet og spillersporet. I forhold til trænersporet, den fodboldfaglige ansvarlige for RKT, også trænerne, der ønsker vi, at der kommer større vidensdeling på tværs. Vi var allerede begyndt med det i foråret her, hvor vi har haft webinar og seminar med ATK Plus og RKT fodboldfaglig ansvarlig. Nu kigger vi ind i at se, om vi kan bygge på med nogle områder, med noget måske mere netværk i mere sådan lokale geografiske områder. Det skal vi nok komme tilbage til, når det er klar. Men hele konstanten er ved, at Vinnie, hun sidder med det her, der at vi får samlet begge koncepter endnu bedre og får endnu mere gavn af hinanden. Så ønsker vi selvfølgelig også, som Gerber viste, at de bedste piger, de får måske et match. Det kan være nogle piger, der som nævnt ikke er skiftet klub, der spiller i en af jeres samarbejdsklubber, hvor de kan måske komme over til ATK+. Vi ser en rigtig, rigtig fin stigning i klubber, der har interesse i, der driver et ATK+ center, har lyst til at få pigerne over. Vi ser fortsat ikke et højt nok tal. Vi er dags dato 20 piger fordelt ud på de 3 årgange, U10, 11 og U12 i Danmark, der træner med drengene på ATK+. Det har vi jo selvfølgelig en klar ambition om, at det tal det løftes. Udover det, så ser vi også en rigtig god styrkelse i, at der er noget på drengesiden, på pigesiden, på RKT, hvor vi ser flere klubber, der enten har lyst, eller er ved at tage drenge med over på RKT. Det er jo også en mulighed, at det kan gå den vej. Det kan være et andet spor for nogle drenge, der har behov for den rejse, men uagtet hvad, så ser vi i hvert fald noget fælles fodbold på tværs nu her på ATK Plus og RKT i stigende grad, end vi har set tidligere. I det her takt med også, at det går i drift i DBU Talent, så er der nu mulighed for at ansøge om at få et RKT-center, hvis man ikke er en pigelicensklub. Det har ikke været en mulighed tidligere, og det er en mulighed, hvor vi også har sendt ud på mail i forhold til, at man skal kontakte Vinnie Bavn, som vil tage det videre ud med de repræsentative lokalunioner i forhold til den proces, der er for at kunne blive et RKT-center. Og der skal det også siges, at vi oplever allerede nu en stigning i interessen i at have et RKT-center. Den sidste del for mig, det er, at RKT kommer til at være en del af licensmagen i 27-29. Det kommer til at være et frivilligt tilbud i forhold til at have det, men det kommer så til, hvis man har det, så kommer det til at være en del af den kvalitative vurdering i licensmanualen fremover. Det var fra mig, Lars. Tak skal du have, Christian. Der er ingen tvivl om, at vi er glade for, at vi kan fortsætte med RKT, så vi kan skabe så mange veje som overhovedet muligt for pigerne. Så det er meget, meget vigtigt. Jeg spiller bolden tilbage til dig, Anders, og nu tager vi lige et hop over mod licensmanualen. Så hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål til Christian, inden at vi kører til Anders, så er det nu, og ellers må I komme med den på bagkant af mødet. Det ser ikke ud til at være tilfældet, Anders, så du må overtage styringen igen. Tak, jeg har styringen. Jeg sidder med en ikke top forbindelse, så hvis der bliver lidt forbindelsesknas, så må jeg så lige råbe op, så må jeg gentage. Jeg kommer lige her med en status på licensmanual 27-29. Til at starte med vil jeg sige, at licensmanualen er godkendt og stort set færdig. Og det betyder også, at senere den her måned, der får I den tilsendt, og den bliver også tilgængelig på DBU's hjemmeside. Lige her, der kommer de væsentligste ændringer, og det er med kopi fra den kommende originale licensmanual, men den er bare ikke lige helt færdig. Der mangler nogle få ting i den endnu. Der har været en arbejdsgruppe under talentudvalget, som har arbejdet med det her. I kan se navnene der. Og vi har selvfølgelig arbejdet på at lave en ny licensjournal frem mod 27-29, og som selvfølgelig skulle have været i tråd med den revidering af talentstrategien, som Lars og Christian og Marie Greve sad med, og så selvfølgelig også de anvisninger, der kom fra talentudvalget. Nogle af de anvisninger, der kom fra talentudvalget, inden vi gik i gang med arbejdet der, det kommer her, og det var simpelthen, og dem med streg under dem, jeg lige vil læse lidt op på, det er noget med fokus på, at både toppen og bredden kunne være med, så vi skulle ikke bare stille en masse nye krav for bredden, eller for bunden af licensklubberne, fordi vi skulle gerne have alle til at kunne blive der. Men vi skulle stadigvæk sikre en eller anden form for
vi skulle stadigvæk være ambitiøse, men stadigvæk også realistiske på, at det kunne være rimeligt for dem, der også havde lidt svært ved det nede i bunden af stjerneniveauet. Så det er jo det, vi har arbejdet med. Og bare sådan helt nøgtern, så synes jeg, at vi har ramt en ny licensjournal, som jeg tror ikke, vi har lanceret en licensjournal på hverken drenge- eller pigesiden med så få ændringer, som vi gør den her gang. Det er der nogen, der kan synes er træls. Der er også nogen, der kan synes, det var da dejligt. Men vi har i hvert fald vi har prøvet at begrænse os den her gang i forhold til ændringer og større krav. Det er sådan, at licensjournalen, der er en punkt 1.1, hvor man kan se de væsentlige ændringer. Her er et overblik over de væsentlige ændringer. Der er den øverste linje, den handler omkring, at der kommer noget nyt cirkulær ind omkring de her klubskifteregler. Så kommer næste linje, det handler om, at, og det er pisse træls for jer, men det er blevet sådan, at der er færre ting, der skal uploades i licensansøgningen, så når I skal ansøge 1. februar 27, så er der færre ting, der skal ansøge, eller uploades. Det betyder ikke, at I ikke skal have det, for det skal I, og auditørerne kommer også til at skulle have noget af det tilsendt op til auditeringen, men I skal ikke have det på, I skal ikke uploade det i licensansøgningen. Så det tænker jeg er positivt for jeres syn. Så er ansøgningsfristen rykket en lille smule, så man skal være opmærksom på, at den er rykket til 1. februar 27. Det er simpelthen noget med at få tid til de ting, der skal være tid til efterfølgende. Så er der en vigtig ting her, den der hedder 213. Udstedelsesperioden, det er jo en 2-årig licens. Det er sådan, at der kører en licensproces på drengesiden. En lidt større licensproces, og faktisk en licensproces, som kigger ind i måske en helt ny struktur på licensmanualen på drengesiden. Og det kan være, at det får indflydelse på, hvordan de her 2 licenser skal snakke sammen. Der har også været dialog i den her arbejdsgruppe omkring, om det skulle være 1 licens i stedet for 2, osv. Men vi har i hvert fald givet den her kattelem om, at vi kan ændre på perioden, for at få det til at passe sammen med det, der kommer til at ske på drengesiden, til gavn for alle, og til gavn for dansk fodbold. Så det kan ende med, hvis man får det at vide inden 1. juli 27, at det bliver en 1-årig eller 3-årig i stedet for en 2-årig. Men vi er simpelthen nødt til at have de her 2 licensmænd til at spille sammen. Og så er der de andre ændringer, som står der nedad. S01, den kommer jeg til bagefter. Den, der hedder O05 og O06, den handler bund og grund bare om, at i den nuværende licensmanual står der, at U16 og U19-trænerne ikke må have andre funktioner. Det var lidt mere stringent, end det var i drengemanualen, så der rettede vi til, at på 1 og 2 stjerner må man ikke have holdansvar. For andre hold, det betyder, at man må godt have andre funktioner. Og på 3 stjerner må man så ikke have holdansvar. Så O12 den kommer tilbage til. O15, der er bare lige en lille præcisering om, at man gerne må være mentaltræner og fodboldtrivselsansvarlig. Og så er der O24, den kommer jeg også tilbage til. Her på S01, jamen meget simpelt. Arbejdsgruppen har diskuteret rigtig meget fælles talentudvikling, har arbejdet rigtig meget med at få det implementeret endnu mere i manualen. Og derfor er det klart, at nu skal man som licensklub have en strategi for matchning af spillere og fælles talentudvikling. Det er også for at sige, at det er jo selvfølgelig vigtigt, og det er også det, der sker igennem på seminarerne. Det betyder jo også, at man kan jo reelt vælge at sige, at vores strategi er, at vi ikke har fælles talentudvikling. Det er også en strategi, at man kan sige det, hvis man ønsker det. Men det er det tiltag, der er kommet der. Så er der omkring keepertræner. Der har vi prøvet at se, om det er sådan set en test. Vi har prøvet at se, om vi kunne teste lidt af på, om den her keepertræner, at hvis man nu har et akademi, hvor man også har et akademi på drengesiden, kunne man så se på og prøve at se, om man kunne finde noget synergi. Og der fandt vi, at keepertræner var et godt sted at prøve det af på. Så hvis man både har pige- og drengelicens, jamen så kunne man kigge ind i og have den samme keepertræner ansvarlig, eller finde en rolle, der hedder Head of Goalkeeping. Og så vil vi gerne på pigesiden sige, okay, hvis vi nu finder nu siger noget, vi har en keepertræner på drengesiden, som har ansvar for både drengene og pigerne, jamen så kan vi godt leve med, at den, der så udfører keepertræningen på pigesiden, har et uddannelsesniveau under det, han eller hun skulle have. Så der er givet en fleksibilitet dertil at prøve at se, om vi kan skabe noget øget samarbejde på tværs. Keepertræning er ofte noget, hvor det er lidt nemt, og det er også et sted, hvor man også nogle gange flere steder ser, at det også foregår om morgenen til noget morgentræning. Så nu har vi prøvet, og så må vi se, om det er noget, I synes om, eller om det er noget, I kan få brug for.
Så kommer den her nye rolle, som jo nok er det største tiltag, den største ændring. Det er jo en ny rolle. Den hedder O24, eller ansvarlig for individuel matchning og udvikling. Det var også en rolle, vi diskuterede godt og grundigt på seminaret i Fredericia i januar. Og jeg prøver lige at gå så lidt igennem det stille og roligt. Det er en, der skal være ansvarlig for at koordinere et samarbejde med klubben, altså et eventuelt samarbejde med klubbens drengeafdeling, eller en anden samarbejdsklub, en lokal klub, i forhold til noget fælles talentudvikling, målrettet de her årgange 10-16. Funktionens primære ansvarsområde er noget med at sikre en optimal matchning for de her udvalgte spillere. Der står ikke de bedste piger, men det vil det jo nok formentlig være. Der står minimum 1-4 spillere på årgang. Det er jo meget fleksibelt. Det betyder jo også, at det også kan være 5. Men jeg tror måske også, at det er vigtigt her, at vi begrænser os. Det kan hurtigt blive en stor opgave, hvis man skal have individuel fokus på for mange. Så måske bedre have lidt færre, specielt til at starte med. Ja, det handler simpelthen om, at de her piger de får den bedst mulige matchning i træning og kamp. Og igen er det jo ikke noget krav om, det skal være med og mod drenge, men vi synes selv, at det er en rigtig god idé, og det er også det, der skal igennem på seminarien, og så er der sådan en lille parentes der, som er et lille hint. Og så er der nogle forslag til primære opgaver for den her person, og dem kommer ikke til at gennemgå dernede af slavisk, men det er selvfølgelig noget med noget strategi, det er noget med at identificere, hvad er det for nogle piger, vi snakker om her. Det er noget med at få koordineret det her træning og kamp, og få snakket med nogle forældre, og få snakket med, hvis Isabella og Merete skal over til en træning over ved drengene, snakke med den træner derovre først, og så videre. Ja, der kommer lidt mere hernede af, så er der nogle sekundære forslag til nogle opgaver, nok mere til dem, der ansætter vedkommende en større normeringsgrad, så er der nogle lidt mere detaljerede forslag her. Og alle de her prikker, det er jo anbefalinger eller forslag, det er ikke krav. Og så kan I se hernede nederst, det kan I se, hvad er det så, der er af normeringsrolle. Og der har vi jo igen, ligesom ånden var fra den retning, vi fik fra talentudvalget, der har vi det sådan, at det er meget lidt krav, der er på en stjerne. Det kan være det er en C-licens eller en aktiv spiller i kvinde-DM på minimum B-liga-niveau. Og så må vedkommende ikke have holdansvar. Så det er det, der er kravet på en stjerne. Og der er ikke noget normeringskrav på en stjerne. Og så kommer det så lidt op. Og derfor betyder det også på en stjerne, at det er mere en koordinerende rolle, end en, der virkelig skal ud og være ude på træningsbanen og hjælpe på banen. Og så stiger det lidt deroppe af, og så kan I se på 2 stjerner, der skal funktionen virkelig være med til at accelerere den individuelle udvikling, og der skal også være en gyldig B-licens på 2 stjerner, og må ikke have andre funktioner. Og det er en halvtidsansat, og så på 3 stjerner, der skal det være en fuldtidsansat. Så det er ligesom gradueringen af den her rolle her, og det er den væsentligste ændring i den her licensmanual, der kommer fra sommeren 27. Så som Christian sagde, så er der noget med RKT, og det er lige rammet ind her, om at nu kan alle licensklubber blive RKT-klub, hvis de lever op til de krav, der står i bilag 1, som også er en del af licensmanualen, og som jeg også ved, I har fået tilsendt af Christian. Og ellers så kan I henvende jer til Christian Lavini og få dem. Så det er det, der er. Så det er de væsentligste ændringer, der er i den licensmanual, som I snart får mulighed for at tilgå. Men så har I det i hvert fald en forsmag for, hvad der venter på det. I forhold til rollen O24, så er det jo sådan, at den kommer til at handle rigtig meget om transition. Transition op, ned, men i særdeleshed på tværs. Og derfor vil jeg spille bolden inden til Lars eller Christian. Det ved jeg ikke. Måske direkte til Christian. Det bestemmer Lars. Men værsgo. Du kører bare, Christian. Tak. Jeg griber den. Og ja, som du siger, at det her kunne være et rigtig fint indspark til rollen til O24, men det er lige så meget et indspark også til BUT. Det er lige så meget indspark til ungdomstræner eller head of coaching, afhængig af de roller, der er i jeres ledelse. Det handler om, det her det er en idékatalog, inspiration, guideline, og I kan se det, hvordan de har lidt selv lyst til det, men det handler om transition til nyt træningsmiljø og kampmiljø. Og det er jo noget, der har fyldt, inden jeg går i gang med det rigtig meget i DBU Talent i den her sæson her, hvor vi jo også er begyndt på at have nogle piger med over hos drengene til samlingerne i DBU Talent. Og det har vi også skulle øve os på. Vi har også skulle finde ud af, kan man sige, både hvilke piger det skulle være, før at de skulle afsted, under de skulle afsted og efter. Og så har vi prøvet...
Så har vi de andre projekter er skrinlagt, og det giver økonomisk. Der var noget Rudersdal Kommune, vi skulle lykke ned der. Den kom der. Yes. Men så det her, det er egentlig en guideline og nogle erfaringer, vi lidt har gjort os. Formålet er jo at skabe den bedst mulige overgang til et nyt miljø, der understøtter pigernes trivsel, læring og udvikling bedst muligt. Når vi nu snakker et match mellem spiller og miljø, så er jo det, vi har talt rigtig meget om jo for en pigespiller, det er jo over til nogle drenge. Det er der ikke nogen hemmelighed i, at vi ser et kæmpe potentiale i at hæve deres potentiale og deres niveau endnu mere ved at gøre det. Men den model, vi måske har mest brugt, det er ikke så meget i debuttalent på en dreng, eller på en pige på en årgang lige over. Det har været nedad. Så jeg har tilladt mig her ikke at skrive så meget opad. Det håber jeg måske en dag, som man ser drengene, men det er ikke noget, vi har forholdt os til her. Vi ser to muligheder, en pige henover, eller en pige, kan man sige, ned mod en årgang yngre på drengesiden her. Men selvfølgelig skal vi også kigge ind i, at der er piger, der træner opad med eget køn ved pigerne, eller for den sags skyld kunne det også være, som der er på drengene, nedad, hvis det er det rigtige. Så der findes nogle flere forskellige muligheder at finde det match, som der kommer ind her for den rolle for O24, eller for Butten, eller for en ATK, eller RKT fodboldfaglig ansvarlig. Der er jo nogle forskellige muligheder i at gøre noget, for at give måske et bedre match til den enkelte pige. Det vi så, der har været sådan lidt vigtigt for os at give, det er jo den kommunikation, der skal være imellem den, der dagligt har ansvaret for pigen, træner, Butten, ungdomstræner, O24 for den her sags skyld, og så det miljø, man skal ind til. Og der er det klart, der har vi da en oplevelse af, at det kan være sværere, når det er et miljø, der er på måske den anden side, altså et drengemiljø, i forhold til at kunne lave det her samarbejde på tværs i at få det optimale ud af det. Og der prøver vi nu så at give, og jeg kommer ikke til at gå alle boksene igennem, I får det tilsendt, men at give noget omkring, kan man sige, forberedelsen af transitionen, inden at vi skal inden de skal have et nyt match og et nyt trænings- eller kampmiljø. Og der er nogle punkter alt forhold til at vide omkring spilleren, så vi kan finde det rette miljø. Vi skal også have den idé om at kunne lære miljøet at kende, så vi ved, hvad er det, vi sender spilleren ind i. Men så noget af det også det allervigtigste, det er det her med at forberede spilleren og familien på, hvad der skal ske. Det er også noget, vi har brugt tid på i debuttalent, og hvor jeg også giver nogle erfaringer i, at vi har haft en erfaring med, at der er nogle piger, der har for mange miljøer. Og det har været også en udfordring især for pigen, men det har også været en udfordring for os i debuttalent, hvor faktisk der er nogen, der har så endt med at kunne vælge det fra, eller har valgt det fra. Og derfor er det også noget, vi har taget ved lære af, at det er rigtig, rigtig vigtigt, at vi er totalt skarpe i, hvor mange miljøer og hvilke miljø pigen skal være i. Så er der noget omkring forberedelsen. Der er noget omkring tilpasning og stabilisering af transitionen, hvor igen kommunikationen er altafgørende, men hvor vi har nogle punkter, alt fra velkomst til løbende miljøvurdering, altså er det rigtigt et match for det, er der psykologisk tryghed, hvordan går det fodboldfagligt selvfølgelig, noget omkring, kan man sige, trænerstøtten, noget vi har talt meget omkring i debuttalent, det er det her med ligeværdige krav, har vi stillet. Vi har ikke skelnet på køn, vi har sat dem ind i miljøet og behandlet dem ligeværdigt. Og det tror jeg også noget, man har tænkt over, det gjorde vi i hvert fald til at starte med, hvordan skulle vi takle det. Men der har vi set på dem som fodboldspilleren, og ikke på hvilket køn det er. Og det er vores egen personlige ambition, det er jo også, at vi når til et sted, hvor vi ikke kigger på kønnet, men vi kigger på, hvad der er det rigtige for den enkelte fodboldspiller, i forhold til hvilket miljø spilleren skal være i, for at kunne blive dygtig nok. Det sidste punkt, det er selvfølgelig løbende individuel opfølgning. Noget vi også har kigget meget på, det er det her med, om spilleren tør og vise sig frem i miljøet, altså som det samme, man vil gøre i sit eget miljø. Det sidste punkt, det er, kan man sige, stabilisering af transition, men det er også det her med evaluering og næste skridt. Der er ikke nogen, der siger, at det skal stoppe, den her transition her, men der er jo noget løbende, der hele tiden skal evalueres. Og noget, vi har brugt krudt på også, det er at have dialogerne med spillerne, når de har været afsted på de her samlinger her, for at få en fornemmelse af også helt først og fremmest, altså synes det er sjovt. Det er rigtig, rigtig vigtigt. Synes det er fedt at være der, så de faktisk føler, at de både kan ved glæden kan lære noget, men også samtidig kan give noget til miljøet. Der har vi haft nogle fine snak med pigerne, og hvor vi også har fået nogle ærlige svar tilbage om, at vi synes, at et andet match har været bedre. Og det synes vi er rigtig, rigtig fint, fordi hvis vi ikke får den dialog med spillerne, så er det bare vores egne synsninger, så vi skal gå i dialog med dem.
Derudover selvfølgelig vores observationer, det er klart. Og jeg har været inde omkring det fysiske og psykiske belastning i forhold til miljøantal. Ja, justere eller fortsætte. Vi har haft i vores, kan man sige, regi, har vi haft nogen, der har trænet med Future, drengene på U14, som U15 årgang pige, men der er også nogen, der har været almindelige, der er nogen, der har været rykket lidt frem og tilbage. Det er klart, der øver vi os også på, at igen som tilbage, at finde det rigtige miljø, men der er ingen tvivl om, at vi som fodboldland skal også øve os på, hvad det rigtige match er, og det vil blive klogere i takt med, at vi gør det, og vi er allerede blevet selv internt i DBU Talent. Den sidste del, det er selvfølgelig en dialog løbende med forældre, sådan så vi hele tiden har et rigtig godt samspil på tværs. Det var for mig, Lars. Jeg tror, vi mangler lyden. Det gør vi ikke længere. Så har vi sat lyd på. Tak til dig, Christian. Vi kører stille og roligt over i revidering af talentstrategien. Medmindre der er nogen, der lige har nogle spørgsmål, nogle opklarende spørgsmål til Christian og Anders, så er det meget tilladt for jer at stille dem nu. Og igen, så kan der også være mulighed på bagkant. Det lader ikke til at være tilfældet. Der skete et eller andet med min computer nu, Christian. Jeg ved ikke... Jeg kommer og hjælper. Ja. Du skal trykke del igen, og så i den der power-præsentation live, så burde den finde. Så beklager jeg lige, at jeg må lige køre jer frem til selve det slide, vi skal frem til. Jeg regner med, at I kan se mine slides nu. Det kan vi godt. Det lyder godt. Og så tager det selvfølgelig lidt tid, den skal lige uploade den. Jeg tror, du kan scrolle på nogle af slides nede i Lars, så det går hurtigere. Jeg ved ikke, om der er sådan en på dig. Jeg skal køre bare igennem. Ja, jeg bliver nødt til at køre. Yes, så er vi tilbage igen. Revidering af talentstrategi. Det jeg vil starte med at fortælle jer, det er, at vi har jo haft opdelt talentstrategien, som Anders han fortalte om. Det har vi gjort nu i forhold til, selvfølgelig er der noget, som handler omkring miljøet. Det er i licensmanualen. Mens at talentstrategien, jamen der drejer det sig rigtig meget om nu, de bedste spillere. Og det er den drejning, vi har valgt at tage. Det er den drejning, som vi også i arbejdsgruppen har haft på vores møder. Talentstrategien, som sagt før, vi skal simpelthen udvikle nogle dygtigere spillere, som kan være dygtigere for klubberne og DBU. Og det er det væsentlige i den nye revidering af talentstrategien. Selve missionen er den samme, men visionen er ændret i forhold til den her strategi. Arbejdsgruppen, der har været, og vi har haft en lang række gode møder undervejs, og der er virkelig gjort et stykke godt benarbejde af den gruppe her, som står her, og det har været et fantastisk bidrag, de forskellige har været med til at give til den her strategi. Vores proceslinje, den har set sådan her ud. Der har været en lang række arbejdsgruppemøder, som er foregået på Teams. Så har der været nogle meget væsentlige seminarer i forhold til den her revurdering, og det kommer jeg lige lidt tilbage til nu her om lidt.
Det er sådan, at så har den været jo i beslutning hos TUB og hos Kvindeelitekomiteen og er blevet godkendt der. Så nu fortsætter vi det videre arbejde. Og det her, det vil jeg simpelthen tillade mig at læse op for jer, fordi vi har haft 2 virkelig, virkelig gode, konstruktive og involverende seminarer. Vi havde et i Parken, og vi havde et i Fredericia. Vi synes, at der har været nogle rigtig, rigtig gode diskussioner. Vi synes, at folk har haft muligheden for at komme til ord, og det var virkelig godt at mærke den ambitiøsitet, der har været hos de personer, der har været involveret. Og det er også derfor, vi kan sige, at de idéer, som bliver fremlagt her i dag, det er jo resultat af jeres bidrag, jeres arbejde fra de her seminarer, og så selvfølgelig også fra arbejdsgruppen. Det er også vigtigt at sige, at nu begynder det rigtige arbejde, fordi det er nu, vi skal have det ud at leve ude hos jer. Vi bidrager med alt, hvad vi kan bidrage med. Men det er meget, meget vigtigt, at I er med til at tage fat nu ude i klubberne, således at vi kan få den her strategi ud på banen og ud at leve. Så det er helt klart vores take på det til i dag. Og fremadrettet. Et overblik over de forskellige projekter, vi har snakket om. Vi har et projekt, som vi har spørgsmålstegn ved, og det er fordi, det ikke er endeligt godkendt endnu. Og det er projekt O24, den her omkring den individuelle matchning. Så den vender vi tilbage til, lige så snart, at vi har mere nyt omkring den. I forhold til talentstrategien, jamen, så kommer jeg lige om lidt til at fortælle omkring nogle fælles stævner. Noget af det, der har været på beddingen. Det vil sige, det er ikke mig, der kommer til at fortælle det. Vi har en ekspert i Sara lige om lidt, der kommer til at fortælle det. Vi har noget omkring pigers vækst og fysisk træning. Vi har turneringsstruktur, som vi også vil komme meget ind på senere. Og så har vi jo stadigvæk projektet kørende, der hedder Projekt Bedre Keeper, hvor vi hele tiden har løbende evaluering. Og har stadigvæk noget tid tilbage, før den udløber. Og det er jo et projekt, hvor vi virkelig kan sætte ind i forhold til nogle af de bedste keepere, der er i Danmark. Så håber jeg, at Sara, hun kan høre, hvad jeg siger nu. Det kan jeg godt. Fordi at Sara, nu spiller jeg lidt bolden over til dig. Det kan du tro. Lars, jeg kommer til at sige noget ganske kort. Men det er lidt for at samle op på nogle af jeres input på de 2 seminarer, vi har haft. Der hørte vi blandt andet et ønske om nogle organiserede stævner fra vores side i de lidt yngre årgange mellem U11 og U14, som blandede både drenge og piger. Du må gerne skifte slide, Lars. Og det har vi egentlig lyttet til, men vi har også taget det lidt ud af talentstrategien, fordi det taler egentlig flere formål i, hvad der egentlig er i gang i dansk fodbold på udviklingen af fodbold for piger og kvinder. Vi kommer i efteråret til at afholde 2 stævner, som tester fællesfodbold, basically. Fra uge 11 til uge 14, hvor vi kommer til formentlig at spille noget 8 mod 8 og 9 mod 9. Formålet med at nævne det i dag er, at I har det i bevidstheden, og I forhåbentlig kommer til at sætte kryds i kalenderen, når vi sender en mail inden længe med nogle datoer. Grunden til, at vi har taget det ud, det er som sagt, fordi det taler ind i flere forskellige formål. Det taler blandt andet ind i revidering af talentstrategien. Det taler også ind i forlængelsen af vores børnestrategi, hvor vi har fået et ekstra fokus på piger, og det gælder både nye piger, men det gælder selvfølgelig også de dygtigste piger. Og så taler det ikke mindst ind i udviklingsplanen for dansk fodbold for piger og kvinder, hvor formålet er at samle styrker og understøtte et fælles dansk fodbold. Og under udviklingsplanen, der har vi blandt andet en indsats, der handler om at teste fælles fodbold
for børn, og i den forbindelse mangler vi faktisk nogle kampsituationer. De kampsituationer, vi har testet og observeret indtil videre, har ikke været målrettet de dygtigste piger, men det er dem, vi ser, der trives bedst. Så derfor så kommer vi i efteråret til at afholde 2 stævner. Du kan prøve at skifte igen, Lars. Vi kommer til at afholde et i øst og et i vest. Om det lige bliver i Vildbjerg og Brøndby, det vender vi tilbage til. Ja, det tror jeg egentlig bare er det, jeg vil sige i første omgang. Det er samarbejde på tværs af hele dansk fodbold, fordi det handler om børnefodbold, og det handler om talentudvikling, og det handler om, at vi selvfølgelig også i børnefodbolden skal have et kamptilbud, der matcher alle piger, også de dygtigste. Så det tror jeg egentlig er det, jeg vil sige. Tusind tak, Sara. Og vi lyver vel ikke, når vi siger, at I kommer til at have meget mere omkring det her projekt senere, og det er jo noget, vi håber på virkelig kommer ud at leve, således at vi kan bruge det som en ekstra vej også for vores piger og drenge, ikke mindst. Så ja, og så vil jeg høre, om der er nogle spørgsmål til Sara, inden at vi kører videre. Og vi tager bare lige 30 sekunder, Sara. Så det lader ikke til det. Vi hopper videre til næste projekt, som handler om pigers vækst og fysisk træning. Det er sådan, at Rasmus Porse har overtaget styringen på min skærm, kan jeg se nu, så jeg vil overlade ordet lidt til dig, Rasmus. Ja, tak. Og tak fordi jeg har fået ordet. Jeg ser, om jeg ikke lige kan rulle her. Der sker ingenting. Der sker noget her nu, ikke? Jo. Godt nok. Det spiller. Jamen det er efterhånden 3 år siden, at jeg stod og fortalte licensklubberne på pigesiden, at det projekt, der hedder Relativ Væksteffekt, som vi havde arbejdet med i nogle år, der gik vi nu også i gang med at kigge på konsekvenserne af de forskelle, der er i biologisk udvikling hos piger. Det vi allerede vidste dengang, og viste jer, er, at blandt jævnaldrende piger, jamen så er der op til 5 års forskel på, hvornår de rammer timingen af vækstspurten. Når vi taler piger, så sker det i gennemsnit lidt tidligere end drenge, og det vil sige sådan U10, U11 og op til U14-15 er de år, hvor vi kan sige, at der vil være den største forskel på pigerne. Det vi også har kigget på, det er, at hvis vi så spoler frem til at kigge på vores kvinde A, jamen så ser vi, at når vi sammenligner os på speed og power med nogle af de andre nationer, så har vi et efterslæb der, hvor vi på topniveau ikke præsterer lige så stærkt som dem. Ikke så meget på antal meter, vi løber, men på speed og power, der er vi bagefter. Hvis jeg prøver lige at rulle en lille smule i forhold til, hvad vi så har lært hen over de sidste 3 år, jamen så er det blandt andet det her, at når drengene går i puberteten, så får de den her kæmpe testosteronskud, og så bliver der ved med at være en øget muskelmasse, hvor pigerne de egentlig følger drengene relativt fint, indtil vi kan begynde at tale om pubertet, fordi pigerne får ikke så meget mere muskelmasse, men de får til gengæld en masse, der som i forhold til at være atlet, måske ikke er den mest fremmende. Det vi blandt andet har fået sat i gang, er, at vi har fået skabt så stor awareness omkring det her område, at Team Danmark endte med at give SDU 600.598 til at undersøge det her område sammen med nogle af jer. Så tak for jeres bidrag, og tak for jeres samarbejde med SDU, når de har været forbi. Det kommer til at give resultaterne endeligt lige om lidt, og vi har allerede fået lov til at kigge på nogle af dem. Men det jeg vil sige er, at ved siden af, så fik vi også et speciale fra Aalborg Universitet til at kigge på noget sammen med 3 af licensklubberne. Og det der er meget, meget interessant for os, det er, at i de her klubber, hvor der ikke er særlig meget fokus på fysisk træning lige nu, jamen så når vi kigger på pigerne på tværs af U13 til U19, henover om de er før, under eller efter, så kan vi se, at de fra U13 til U19, eller fra før til efter biologisk udvikling, bliver bedre på udholdenhed. Men på både counter movement jump og på alle sprintdistancer, der er ikke en forbedring. Og det vil i bund og grund sige, at på tværs af de her 3 akademier, så ser vi ikke rigtig nogen udvikling fra U13 til U19 på sprint og på power.
når man siger det højt, er det meget anderledes, end det vi for eksempel vil se på drengene, hvor testosteronen gør en kæmpe påvirkning bare af sig selv. Det, der jo så gør det rigtig interessant, det er, at når man kigger på nogle af de studier, der for eksempel er for de engelske akademier, hvor der er fokus på fysisk træning, så ser man, at pigerne hen over de her årgange og hen over den her vækstperiode, at de bliver bedre på speed, at de bliver bedre på change of direction, at de bliver bedre på counter movement jump. Så i modsætning til os, så gør det noget. Man flytter sig, når man har blokke med fysisk træning, hvor man fokuserer på at få lagt noget øget muskelmasse på, så bliver man bedre på speed, man bliver bedre på power. Men observationen er også klar. Hvis man ikke har noget styrketræning, så kommer det ikke af sig selv. Så der er behov for, at man kigger på det her gennem puberteten for at flytte sig fysisk. Så kan vi tale om, at der er forskellige faser, og i virkeligheden pigen i den her situation, hvor hun går hen over vækstspurten, så er hun måske endnu mere påvirket end en dreng er. Der sker alt muligt. Der er en periode, hvor hun har en høj relativ styrke. Der er en periode, hvor hun har en meget lav relativ styrke. Der er for rigtig mange piger en oplevelse af, at hun står stille, at hun undervejs, at hun bevæger sig forkert, at hun er gået i stå. Men alle pigerne skal igennem den der periode, de skal bare igennem det på forskellige tidspunkter. Så risikoen for, at man i momentet får konstateret, at nu er hun gået i stå, og potentialet er ikke så stort, som vi troede, det kan måske godt være et øjebliksbillede, der er snydt lidt af det her. Så det vil jeg lige appellere lidt til. I forhold til fysisk træning, jamen hvis vi så skal prøve at pakke det ind i de 3 faser, der er, at man er før vækstspurten, man er under vækstspurten, og man er efter, jamen så før vækstspurten, som jo så er forskelligt fra pige til pige, fordi timing er forskelligt, der er et fokus i forhold til fysisk træning være på at udvikle bevægelsesteknik og kvalitet. Det er der er mest at hente. Når man er under vækstspurten, jamen så ændrer kroppen sig så meget, at funktionel træning, som har fokus på balance, stabilitet og at lære den nye krop at kende, er anbefalelsesværdigt. Og så er det, at når vi når på den anden side, som jo igen også er op til 5 år forskudt for pigerne, at styrke, hurtigheds- og udholdenhedstræning for alvor kan skabe en effekt. Så når den enkelte pige er 5 år forskellige steder, så er det også super opmærksom at forstå, hvor de er henne i deres biologiske udvikling, for at kunne sætte ind med de rigtige ting på det rigtige tidspunkt. Så vi vil i virkeligheden ikke med det her projekt nødvendigvis træne pigerne meget mere, men vi vil træne dem eller bidrage til, at de møder den rigtige fysiske træning på det rigtige tidspunkt. Det kræver, at vi vurderer vækststadiet i forhold til, hvor de er henne. Det har vi haft en lang proces igennem, både i forhold til de etiske dele i, hvordan man kan gøre det bedst muligt, og også i forhold til de metoder, som har den stærkest mulige kvalitet. Der hvor vi er landet, og det vi har fået godkendt nu igennem systemet, det er sådan en håndrodsscanner, som er det man allerede, hvis man har været med i SDU-projektet, kender, hvor 550 piger fra U13 til U19 er blevet testet, og hvor det har fungeret super fint af både den feedback vi har fået, og det vi også har fra både klubber og fra SDU. Der er en lang protokol for, hvordan vi gerne vil foretage det her, men pointen er, at det er ultralydsscanning, så der er ikke nogen farlige stråler eller noget som helst. At det er 100% frivilligt for alle jeres piger, om de vil eller ikke vil have lavet sådan en scanning, at forældrene bliver informeret inden, at der skal laves en samtykkeerklæring inden, at vi ikke vil veje pigerne, men at vi giver dem mulighed for selv at komme med vægt, og vi er faktisk fuldstændig ligeglade med, hvad de vejer, men det er en af mange nødvendige variable, vi skal bruge for at få indsigt i, hvad er deres biologiske status. Det er ikke et udvælgelsesværktøj, det er tværtimod et værktøj i forhold til at kunne time, hvad er det for en fysisk træning, vi gerne vil tilbyde på det mest hensigtsmæssige tidspunkt, og tilsvarende kan man selvfølgelig også sige, nej tak, jeg har ikke lyst til at være med alligevel undervejs. Det her, det tror jeg egentlig er dækket allerede en gang før. Men hvis jeg lige skal prøve at konkludere til sidst, at vi ved, der er op til 5 års forskel på timing, på pigernes biologiske udvikling, at vi ved, at de har behov for styrketræning gennem puberteten, for ellers så flytter de sig ikke på speed og power. At vi ved, at i de forskellige faser i vækstspurten, der er forskellige tilgange til fysisk træning mest hensigtsmæssige, og derfor vil vi selvfølgelig kende deres vækststadie og deres udvikling, for at forstå og tilbyde det rigtige på det rigtige tidspunkt sammen med jer. Men konklusionen er helt klar, at der er behov for individualiseret fysisk træning hos pigerne, målrettet deres vækststadie for at kunne flytte dem, og for at komme tættere på det efterslæb, som vi ser, vi har på topniveau. Så tror jeg virkelig, det er dig, Lars. Du er stadig uden lyd.
jeg tror, jeg har taget styringen nu. Og så kan man sige, hvad får I ud af projektet, klubberne? Det, der kommer til at ske, det er, at vi ansætter en projektleder i DBU. Vi ansætter en fysisk træner, som skal være med til at foretage for de første håndrodsscanningerne, skal være med til at se, hvor er pigerne i deres udviklingsstadie, og også følge pigerne hen over de her år, som projektet kører. Og der kan man sige, at I får de her individuelle træningsanbefalinger, og I får den her daglige sparring. Det, der også er rigtig vigtigt, det er, at vi skaber ny viden, at vi indsamler ny viden. Der kommer vi til at skal bruge hinanden. Så I får ny viden, vi får ny viden, som vi gerne skal dele ud til Fodbold Danmark og blive dygtige alle sammen. Og så har vi også den her skadesforebyggelse. Vi tror på, og vi er sikre på, at det kan være med til at være en fordel i forhold til skadesforebyggelse med den her individualiserede fysiske træning. Så vi får virkelig noget, som I kan få lov til at give ud mod spillerne. Og det er klart, at fra jeres side af er det rigtig vigtigt, at der kommer en kontaktperson, som vi har let ved at få fat i, at der er en god dialog omkring den enkelte piges udviklingsplan. Og så er der selvfølgelig den her del som i træningen, det vil sige, at der skal også allokeres noget tid fra jeres fysiske trænere i forhold til det her projekt. Og det er selvfølgelig for, at vi og I over tid får dygtigere spillere i forhold til det fysiske område. Og alt det her, det skal jo foregå i samarbejde, så det er ekstremt vigtigt at sætte det i fokus, det her samarbejdsfelt. Næste step, jamen det er jo, at I sådan formelt skal tilmelde jer det her projekt, og jeg kommer til at sende en mail i halen på det her webinar, og der skal I svare på den seneste fredag den 26. juni. Det skal siges, at det er for de bedste piger, så det er piger på ATK Plus og talentcentre, som kan være med i det her projekt. Vi sætter i gang fra den 1. i 8. og vi ansætter en projektleder så hurtigt som muligt. Og så kører vi ellers på med de forskellige ting, som ligger i vores projekt i forhold til webinarer og test af spillere og gennemgang af programmer og udlevering af dem også. Og så selvfølgelig den her løbende dialog, vi gerne vil have med jer. Og på Dansk Boldspil Union hjemmeside, der kan I gå ind og kigge. Jeg tror også, nogle af jer har garanteret fået det tilsendt, at vi søger den her fysiske træner. Så er der nogen af jer, der lige tænker på en, som kunne være potentiel til at søge, så skynd jer endelig at prikke til vedkommende, således at vi får nogle dygtige ansøgere på. Det vil være fedt. Så kun en opfordring fra os til jer på det. Og som sagt, så ansætter vi så hurtigt som muligt. Så skal jeg høre, om der var nogle spørgsmål til de ord fra Rasmus og jeg. Og så ellers så tror jeg, Anders, du har overtaget nu og er klar til at køre på omkring ny turneringsstruktur. Ja, og op med lappen, hvis I har spørgsmål undervejs, så tager vi dem til sidst. Sliden her fortæller lidt omkring det, der blev snakket om, og var konklusionen på seminaret i januar i Fredericia. Så der var enighed om, at vi skulle lave noget bedre matchning og noget mere fleksibilitet. Der var noget fravalg, altså der var en klar holdning til, at vi ikke skulle have drengehold med i en officiel ungdoms-DM-række for piger. Men der var også en holdning til, at det var godt med drenge som et matchningsgreb. Vi blev blandt andet på det her seminar inspireret af det engelske fodboldforbund. Og så var der også en klar holdning til, at der skulle være nogle klare regler og noget dataevaluering. Det er så mundet ud
en tosporet turneringsstruktursforslag, som I nu bliver præsenteret for, og som skal i høring. Så det ene spor, det er en officiel UDM-række, ligesom vi kender det i dag, U16 og U19, med kun piger, som er med en liga og en første division og en anden division, men hvor der generelt er færre landsdækkende kampe. Det er jo noget, der blev snart om på seminaret, at der nogle gange er langt at køre for at vinde 4-0, og nogle gange så er der lige så gode matchning at hente regionalt. Så derfor det. Og der skal selvfølgelig blive spillet om Danmarksmesterskab, medaljer og det med at vinde rækken i de kampe der. Og så det andet spor, som er lidt mere regionalt udvikling. En uofficiel turnering ved siden af DM-turneringen med 3 regioner fordelt på 8 hold i hver region, hvor drenge er integreret. Jeg skal nok komme lidt tilbage til det. Så det er ligesom det, der var konklusionen og hvad kan man sige, det der var konsensus om fra seminaret sådan bredt set. Så de her 2 spor lige skitseret her, en liga, første division, anden division, færre kampe, indplacering efter licensrangering, som vi kender det i dag, så er man højt i systemet, så har man en større chance for at komme i liga og så videre. Og så en uofficiel med drenge integreret, og det er klart, at den uofficielle turnering er jo lavet på baggrund af alle de erfaringer, som vi er blevet præsenteret for reserveligaen, som vi kender der. Yes. Jamen, hvorfor ændre turneringsstrukturen? Jamen, det handler om, som strategien, det udvikler sig hele tiden. Så vi skal følge med beatet. Vi skal sørge for at få så høj matchningsniveau som overhovedet muligt, så meget intensitet i kampen som overhovedet muligt. Så derfor det her, men også det her med, at vi oplever, at der er nogle lange busture, som måske ikke, når vi så kommer frem, ikke har den kvalitet af kampene, som vi skal have, så der er ingen grund til at bruge så meget tid i bussen. Og så er det klart, at de her meget, meget positive resultater fra reserveligaen, det vil være fuldstændig at anvende dem i vores ungdomsturneringer. Ja, færre kampe, bedre matchning, alternative miljøer, det er jo så det, der kommer uofficielle, og så laver transport og noget mixed matchmiljø. Det var det er de ting, vi har med her. Så det, der bliver lagt op til her, det er en liga med 6 hold, så det vil sige, de 6 bedste hold i licensrangeringen kommer til at spille i ligaen. Det betyder så 6 klubber, det betyder 10 kampe. Og så en første division med 6 til 9 hold, altså fra der skal stå nummer 7 og ikke nummer 6, fra nummer 7 til nummer 12 til 15 der. Og så de næste 6 til 9 hold i en anden division. Så håber vi også, at vi kan få endnu bedre matchning med at lave 3 niveauer, end I ser i dag i den normale landsdækkende liga og division i dag. Jeg kommer lidt tilbage til det her med tidspunkterne på året. Så bare lige for at samle lidt op med alle sammen i forhold til erfaringerne fra reserveligaen, så tror jeg, I alle sammen har fået tilsendt en video, eller har deltaget i et webinar eller noget omkring det. Men ellers så er det sådan kortfattet her, at det matchningsniveau, den intensitet, vi opnår i de her kampe, når vi har 3 drenge på hver hold, den er markant større end det, vi opnår i kampe kun med piger. Vi har et større load i kampene, vi har mange, mange flere eksplosive aktioner, og vi har specielt rigtig mange flere eksplosive aktioner for de piger, der spiller direkte over for en dreng. Og vi har meget mere tid i eksplosive sprint, så vi kan presse tempoet op, og vi kan presse pigerne meget mere, og pigerne kommer til at deltage i et tempo, som minder om A-liga, og i nogle sekvenser også over A-liga. Så det er ligesom de erfaringer, vi har bygget det her uofficielle turnering på. Den første halvdel af reserveligaen lavede vi også en kvalitativ rapport, hvor vi lavede interview med de klubber, der deltog. Og der var nogle råd omkring det. Der var nogle råd om, at det var vigtigt at have en god intern dialog, når nu vi skal have 3 drenge med over at spille. Jamen så er det sgu vigtigt, at vi har styr på de drenge, og de måske også træner med osv. Det er også vigtigt at have noget dialog mellem holdene, inden man skal møde hinanden. Det er også vigtigt at have en dialog med modstanderen, og det er selvfølgelig også vigtigt, at det her kampmiljø, at det ikke bliver på Lars Tønskids mark, og det bliver alt muligt andet. Det skal være på en rigtig kampbane, og så tæt på en rigtig ligakamp som overhovedet muligt. Så det er helt klart meningen omkring det. Så det vi lægger op til, det er
et møde mellem klubberne inden, hvor de får koordineret omkring den rigtige matchning. Det kunne også være positionel. Okay, vi har en rigtig god spiller med vi har en rigtig god pige med på vores højre kant. Kunne vi finde en dreng, der kunne spille venstre bak og så videre. Det vi har fra reserveligaen, og det er derfor. Det er vigtigt at sige, at med den her reserveliga, der var kæmpe stor opbakning for spillerne, der deltog, både for drengene og pigerne omkring, at det var nogle rigtig gode optog, der var der. Yes, lidt mere omkring den uofficielle regionale turnering. Vi forestiller os det skal være en Sjællands, altså en øst, og så en Fyn syd og et nord, for at fordele det op sådan rent geografisk. Og vi vil gerne have 8 hold i hver pulje, eller hver række. Og det giver så 14 kampe. Så det giver så 14 kampe plus de kampe, der er i DM-rækken, og det vil så sige mellem 10 til 16 kampe plus de 14, så det kan blive 24 til 30 kampe på en sæson. Og så er der lavet sådan en regel omkring drengedeltagelse, at når vi snakker U19, så må det være U16 Future eller U15 spillere. Og hvis det er U16, så må det være U15 Future og U14 spillere, der må deltage. Minimum 3 drenge på banen og maks 5. Ja. Det kunne se nogenlunde sådan her ud. Nu ved vi jo ikke, hvem der er licensklubber fra 1. i 1. 7, eller fra 1. i 7. 27, men det kunne være, at det kunne se nogenlunde sådan her ud. Jeg kan se, at der er en fejl ved Team Odense Q, der kunne godt have stået lidt mere tydeligt, det beklager. Men ellers så kunne det se sådan her ud, og så er det klart, så vil der så være mulighed for, at der er nogle klubber, som ikke er licensklubber, alt efter mange, der kommer til at være 1. i 7, som kan deltage. Man kunne måske forestille sig, at der var et drengehold, der har lyst til at deltage, eller en pigeklub, som ikke er licensklub, som har lyst til at deltage. Det må vi jo så finde ud af, og det er jo selvfølgelig noget, DBU tager sig af, og prøver at få skabt de bedste puljer i forhold til det her. Det her det er et forslag til matchningsgreb, det er ikke et krav, men det er klart, at når vi laver regionale opdelinger, så kan man godt her klubber skulle møde en anden divisionsklub, og det betyder ikke at nødvendigvis, at det er et dårligt match bare som partout, fordi en anden divisionsklub kan sagtens have et rigtig, rigtig godt hold. Det er jo ikke altid ensbetydende med, fordi man er anden division, så behøver man ikke have et godt hold. Men det kunne være noget med, at man i hvert fald sikrede den gode matchning ved måske som en pejlemærke at sige, okay, spiller man mod et hold, der er en række over, så kunne det være, at man skulle have en dreng ekstra med. Selvfølgelig, hvis kvaliteten af drengen er god, eller ikke fordi den skal være for god, for det må den jo ikke være. Så det er nogle af de tanker, der kunne være omkring det. Ja, der står faktisk derovre i den røde nederst, at vi rigtig gerne vil prøve at lave noget testning af nogle af de her kampe i november-december 26. Og der må I da gerne melde ind til Lars, hvis der er nogle af jer klubber, der kunne tænke jer med i en eller anden form for test, hvor vi prøvede at lave nogle yderligere målinger og noget på det her. Hvordan det lige helt formalt lige bliver af, men endelig melde ind til Lars, hvis der er nogen af jer, der tænker, at det kunne være rigtig godt, så kommer vi også til at prikke til jer på det. Vi lægger op til, at den officielle DM skal afvikles i august-september og i maj-juni, så det vil typisk være den første halvdel af turneringen bliver afviklet i august-september, og den anden halvdel i maj-juni, så det bliver nogenlunde fair. Og så i den mellemliggende periode, der vil vi så afvikle den uofficielle turnering. Det gør vi selvfølgelig, fordi at de drenge, der skal med, så deres normale turnering jo ikke så aktiv fra oktober-november til april. Jeg ved ikke godt, men sådan i store træk, så har man i hvert fald de bedste muligheder for også at få drengene fri til de her uofficielle kampe. Så det er derfor, det er lagt sådan. Ja, det er det. Så har vil vi byde Theis fra Svendborg velkommen, fordi Theis han har nogle helt konkrete erfaringer med at have drenge med i U16-divisionen. Det kender dem, der har mødt Svendborg, men Theis, vil du overtage? Jeg stopper lige delingen, så kan du dele din skærm og hvad hedder det? Tag dansegulvet, som det hedder. Ja, tak. Jeg skal forsøge at prøve at se, om jeg lige kan få delt her. Ellers så ved jeg, at du og jeg, Gerber, har delt noget, så du eventuelt kan redde mig her. Det tror jeg sgu, du skal. Så skal jeg jo så lige finde det først. Ja. Nå, men jeg kan i mellemtiden præsentere mig selv. Jeg hedder Theis Plov, og jeg er U16
cheftræner på Ore, Fortuna Ore af vores licensklub. Og jeg har fået lov til at fortælle lidt om vores erfaringer, og det kommer jo til at være en lidt light udgave af det, som Gerber lige har fortalt i forhold til den her uofficielle turnering, som skal rulles ud. Men ikke desto mindre, så er det et projekt, eller et forløb, vil jeg hellere kalde det, som vi har været enormt stolte af, og er stolte af i forhold til nogle af de ting, som vi har fået med herfra. Jeg ser her, der er oplægget. Jeg tror egentlig, det som jeg vil præsentere for jer, er lidt omkring tankerne bag, helt kort, og så lidt, hvad vi har erfaringer, som vi kan bringe ind. Og ja, der sidder jo en del, som har været med i kampene, og I kan forhåbentlig ikke genkende til det, og ellers så er der jo mulighed for spørgsmål bagefter, eventuelle rettelser. Altså vi har på vores hold U16 haft en lille smule udfordringer med at spille med, og det gjorde vi noget ved at forsøge at få nogle drenge med. Det har vi fået mulighed for, og det har vi udnyttet ved at have en tæt dialog med de andre klubber i forhold til det her. Det har også betydet, at vi har spillet med drenge i alle kampe i U16-divisionen i foråret 26, undtagen en kamp i går aftes mod Randers. Vi har primært U13-drenge med fra vores en del af licensklubben Svendborg, og de her drenge, de har tilføjet noget forskelligt, som jeg kommer ind på senere. Helt overordnet, så har vi, hvis du lige prøver at gå videre, Gerber. En gang mere. Ja, en gang mere. Ja, en gang mere. Der. Altså det her, det har været vores off-pitch og on-pitch tilgang til det. Off-pitch vidste vi godt, at når vi har U13-drenge med U16-piger, så er der en stor forskel i de sociale relationer. Vi har ikke haft nogen ambitioner om, at de skulle have noget socialt på den måde. Men ikke desto mindre har det været vigtigt for os, at vi har trænet sammen, sådan så at de ture, drengene har været med på, især på udebanen, har været trygge og gode for dem. Og det har også betydet, at vi har haft en fælles træning om ugen. Hver torsdag har U16 og U13 trænet sammen, og vi har også haft 4-6 piger med U13-træningen tirsdag. Så på den måde har vi haft træninger og kampe sammen, og det har vist sig at være enormt meningsfyldt for os. Vil du tage den næste? Så har vi lavet evalueringer løbende. Vi har spillet 2 træningskampe, og vi har spillet 8 turneringskampe, og vi har lavet lidt forskellige data på det. Det er ikke så vidtrækkende, men det har givet os et godt indblik. Ja, du må godt gå videre, Anders. Der har selvfølgelig været noget fodbolddata, noget objektiv data, som jeg især har siddet og kigget lidt på i forhold til Y-Scout-rapporter. Hvad har vi egentlig ændret sig i de kampe, vi har spillet? Og der har vi fået noget objektiv data på det, som øjet har set. Altså at vi har været med i nogle fodboldkampe nu, og vi har spillet fodbold på lige vilkår, grundet de her drenge. Vi har også sendt nogle spørgeskemaer, og det må du egentlig gerne lige gå videre til, Anders. Jeg tror egentlig bare, at hvis du lige venter 10 sekunder tak for at være min assistent i øvrigt, og venter 10 sekunder med at sende det videre, så skal jeg nok snakke igennem slidene, så det ikke bliver for tungt. Altså det her, det er vores kampe i foråret, og det ligner jo kampe, som har været tætte, og det har de også langt hen ad vejen været. I de 8 kampe i foråret, der har vi scoret 18 mål, det vil sige 2,25 per kamp. I efteråret, der scorede vi 2 mål i 11 kampe, 0,18. Og det er egentlig ikke fordi, at det er drengene, der har scoret målene. Det er ikke fordi, at det er drengene, der står for den store andel af assist. De har været medvirkende, og de har selvfølgelig også haft
et bidrag. Men det, som drengene har bidraget med, det er, at vi har kunne... du må gerne gå videre. Jeg vender lige tilbage til drengenes bidrag, fordi der var lidt her omkring vores spørgeskema. Vi har haft dommerne til at svare på, hvordan de oplevede fysikken og intensiteten og respekten og så videre, mens vi har haft drenge i de her kampe. Og det er overvejende positivt for dommerne. Gerne gå videre. Så har vi også, vi har både spurgt vores egne drenge og egne piger før og efter kamp, hvordan de oplever os, og hvordan de forberedte sig på at skulle spille de her kampe, og det har for vores eget vedkommende været rigtig positivt. Enormt positivt faktisk i forhold til det udbytte, som de føler, de har fået. Spilleglæde, udvikling, niveau osv. Det har været rigtig godt. Samtidig så tager den sidste evaluering, så har vi også rakt ud til modstanderne. Der er en mere. Og den sidste. Ja, det sidste modstanderne spiller. Og der har været nogen, som jeg også kan se, der er nogen, der har været uenige i forhold til, hvordan de synes, at det var passende, at drengene var med i forhold til den gode udfordring. Men jeg synes stadig, når vi kigger på lagkagen her, at det er overvejende positiv bidrag fra modstandernes spillere. Og det er lidt divergerende i forhold til antal svar, vi har fået, men det vi har fået ind har i hvert fald har understøttet det, som vi selv har følt i kampene. Netop at det har givet mening, det vi har lavet, både for os og for modstanderne. Yes. Prøv lige at gå videre en gang, og så kommer vi egentlig til de her lidt mere subjektive vurderinger, og det er her, jeg synes, at det bliver rigtig interessant for os. Jeg snakkede om, hvorfor at vi har forbedret os, og da vi kiggede på vores samarbejdsklub, eller Svendborg, som er en del af vores klub, så kiggede vi på U14-drengene og på U13-drengene, og vi blev ret hurtigt enige om, at vi skulle have U13-drengene med. Det er ikke store drenge, det er drenge, som rent teknisk og spilopfattelsesmæssigt er på et fornuftigt niveau. Og det har vist sig, at lige præcis det at have 4 til 5 spillere med, har løftet vores 10 bedste spillere. Det har løftet vores 10 bedste pigespillere ind i et miljø, hvor de har haft tid på bolden. De har haft mulighed for at sætte nogle positioner, som de ikke har haft mulighed for tidligere. Drengene har bidraget med en forståelse for spillet, et tempo i spillet, som har hjulpet vores pigespillere ind i en matchning, som har gjort dem konkurrencedygtige. Og ja, så er der allerede der en udfordring i forhold til, at vi selvfølgelig har misset ud på 4 til 5 pigespillere per kamp, som ikke har fået det her tilbud, og ikke som ikke har haft mulighed for at rykke sig. Men for os har det været en god måde at gøre det på. For os har det gjort, at vi har kunne rykke nogle spillere, og for os har det givet os mulighed for at være en del af det her setup på 16 division. Samtidig så har vi også matchet vores modstandere på en måde, som har givet mening for dem. Det giver lige pludselig mening at møde os i en fodboldkamp, og jeg tror også på, at der er nogle piger, der har fået en matchning, som er anderledes end det, som de egentlig har prøvet også mod andre hold. Og så til sidst vil jeg bare lige sige, at den trænerdialog, som vi for det første sagde ja til, at vi selvfølgelig skulle indgå, den dialog, vi har haft med trænerne for de forskellige hold, alle hold, vi har mødt, har været fuldstændig fabelagtig. Det har været en kæmpe fornøjelse at snakke med trænerne om det at have drenge med, deres indblik i det, deres spørgsmål, men også deres villighed til at snakke om individuel matchning. Vi har snakket om, hvilke spillere vi tager med til kamp. Vi har snakket om, hvor bør vi sætte drengene henne. Jeg har sendt positioner på drengene, og trænerne har brugt den info individuelt. Og nogen har fortalt det, nogen har ikke fortalt det, og det har været en rigtig, rigtig sjov proces at være en del af.
Og selvfølgelig er det jo også med tanke på, at kampen ikke har betydet noget. Vi har været taberdømt hver gang vi har spillet kampen på forhånd, men det er alligevel tankevækkende, at jeg i efteråret stort set ikke snakket med nogle af trænerne, nogle af jer. Og her i foråret har vi haft lange snakke, både før kamp og også efter kampen. Og det synes jeg er positivt at tage med videre til det oplæg, som du lige har fortalt om, Gerber. Vi er allerede i gang med næste skridt, og vil gerne spille flere kampe. Vi vil gerne have endnu flere kampe med det her format, og vi vil rigtig gerne spille fælles fodbold, hvor det er tættere på ligelig fordelt mellem drenge og piger. Og det er også vores umiddelbare vurdering, at U14 drenge og U16 piger vil være et rigtig godt match på U16 division. Ja, det var så hurtigt jeg kunne gøre det. Tak for det, Theis. Jeg kører lige hurtigt videre, Lars, hvis du deler igen de andre slides. Så kan der mulighed for spørgsmål til sidst. Jeg tager lige de sidste 3 slides i vores præsentation, og så er der spørgsmål til Theis, eller mig, eller alle de andre, der har været på til sidst. Jeg overtager styringen. Yes. Sidste 2 slides. U17-landstræner Stine har været forbi FCK, så det er de sidste input, inden I lige kom til at høre om høringsprocessen. Hun har været forbi for at se på nogle spillere. Hun skal til at være U16, så hun har været forbi FCK fællesholdet, som de har derinde, og se noget. Og hun har lige lavet et lille citat her fra det, hun så der. Og jeg tror ikke, jeg kommer til at læse det op, men hun var, for at være helt ærlig, mildest talt meget imponeret over det niveau, de piger havde, som at matche med de der drenge igennem en længere periode. Og hun var også meget imponeret over det miljø, der var, og de krav, de stillede til hinanden, også uanset køn. Så det var også bare for lige at bakke op omkring det her med drenge og piger. Og så i den grønne boks skal I alle sammen bare vide, at en dreng og en pige, som i dag er U13, men som bliver U14 i sommerferien, de har faktisk lykkes ved gennem det her fælles fodboldhold at kvalificere sig til at skulle være en del af, til en start, være en del af FCKs det bedste U14-hold efter sommerferien. Så både en dreng og en pige kommer til, fra når FCKs U14-hold starter op, fra det her fællesfodboldhold kommer til at være en del af det bedste U14-hold i FCK. Jeg ved ikke, hvor gode de er på landsplan, men jeg tænker, de er okay. Så det er så langt, vi kan komme med fælles fodbold, eller med fælles til den udvikling, hvis vi virkelig skubber til grænserne. Så tror jeg virkelig, der er noget at hente på for de her piger. Også for drengene i øvrigt, kan I så se her. Godt. Sidste slide. Det er lidt omkring høringsprocessen. Det bliver sådan nu, at efter det her, så kommer Lars til at sende en mail ud til jer, hvor I skal melde tilbage. Ikke til Lars, men til mail, som står i den mail, I får af Lars. Meld tilbage på, hvad I tænker omkring den her nye turneringsstruktur. Og det får I til 5. august til at komme med et svar på det. Og der kommer også til at stå i den mail, at det svar, det skal være et klubsvar. Så det skal ikke være en head of coaching talentchef svar bare alene, og så har de ikke snakket med nogen andre omkring det. Det skal være et klubsvar, og det er jo formentlig en bestyrelse og nogle tegningsberettigede, alt efter hvor man er henne, som ligesom skal også være involveret i den proces, inden at der kommer et svar. Så det kan ikke bare være 2 personer i en fodboldklub, der kommer med et svar. Det skal være en enig fodboldklub, der melder tilbage på det her. Så der er en høringsperiode fra i dag og frem til 5. august, hvor I skal melde ind på det på en mail med et tydeligt svar på, hvad I tænker om den her nye turneringsstruktur. Og det er en samlet pakke, så man kan ikke komme og sige, at det er fedt med den ene del, og den anden del ikke. Man er enten på eller ikke på, og det skal stå tydeligt, og så kan man jo selvfølgelig komme med sine kommentarer bagefter, at vi kunne godt tænke os, at hjørneflanen skulle stå 3 meter til højre, eller hvad det nu kan være, små kommentarer ud over det. Men det er vigtigt, at man melder ind på den samlede pakke, altså både på en reduceret kampantal UDM,
og med en liga første og anden division, og man melder ind på den uofficielle turnering som en samlet pakke. Hvad synes man om det? Og så på baggrund af de svar, så skal talentudvalget så tage en beslutning omkring, hvad der skal ske derefter. Hvis der er positiv opbakning fra licensklubberne, hvilket vi selvfølgelig håber, fordi I er en del af processen, så går turneringsstrukturen i høring i de 6 lokalunioner i talentudvalget drenge efterfølgende. Men vi har besluttet os for, at det ikke giver rigtig mening at gøre det, før at I har svaret tilbage. Og så hvis der er positiv opbakning derfra, jamen så kommer der nok en endelig beslutning i november 26, således man ved det inden årsskiftet, hvordan turneringsstrukturen kommer til at se ud 27-28. Så jeg tror bare, jeg vil gentage, man melder tilbage tydeligt på den samlede pakke på mail, til den mail, der står i den mail, som I får af Lars. Og I må selvfølgelig gerne, ud over det tydelige svar på enten opbakning eller ikke opbakning til projektet, så må I selvfølgelig gerne komme med kommentarer derudover, om det skal fremgå tydeligt, om der er opbakning eller ikke opbakning. Og så er det vigtigt for os at sige, for jeg ved også, at der er klubber her, som ikke er licensklubber i dag, at det er kun licensklubberne, der kommer til at give høringssvar på det her. Yes. Værsgo, Lars. Ja, tak skal du have, Anders. Jeg prøver at stoppe delingen her. Det gør jeg. Det er i orden. Det her, det var sådan set, hvad vi havde af ord. Husk at give svar på Anders' høringssvar så hurtigt som muligt. Inden vi lukker ned, så synes jeg, at der i den grad er behov for at vide, om der er nogle spørgsmål fra jer. Det skal også siges, at har I nogle spørgsmål, som I ikke synes, I vil stille her, men vil stille til Christian, Anders eller jeg efterfølgende på mail, så er I også meget, meget velkommen til at gøre det. Men der er i hvert fald lige åben for at stille et par spørgsmål nu, hvis det er. Det har vi tiden til. Det lader ikke rigtigt til at være tilfældet. Jeg er ganske sikker på, at der kommer noget på bagkant, som efter nogle diskussioner hjemme hos jer i klubberne, at I har nogle spørgsmål omkring. Og så skal I endelig spørge løs. Hellere en gang for meget end en gang for lidt. Vigtigt med det her høringssvar til Anders. Vigtigt at give en melding tilbage til mig på det høringssvar. Vigtigt at give melding tilbage på mig, når jeg sender noget ud omkring projekt Pias Vækst. Og så er det meget, meget vigtigt, at I også får delt rundt i jeres netværk omkring den opslåede stilling omkring fysisk træner til projekt Pias Vækst. Så det er rigtig, rigtig vigtigt. Så vil jeg her på en rigtig, rigtig god dag for Danmark, fordi at vi har kvalificeret os til et VM. Så vil jeg have lov til at give jer fri resten af aftenen og sige mange, mange tak for jeres tid. Vi sender mails rundt, vi sender optagelsen rundt, og så vil jeg gerne sige mange, mange tak for i aften.